Jeg tog til Canada for at opleve den fantastiske sne. Jamen altså, det... Jeg kan slet ikke tørre det her smil af læben, fordi det er simpelthen... Det er så fedt at stå heroppe, simpelthen. Man skal næsten være her for at forstå, hvor fedt det er. Det er en helt fantastisk oplevelse. Jamen, man tager den her linje, hvis man gerne vil med på noget badass off-piste. For at komme ud og hike med lavine, udstyr og hele ultrausen. Og det er bare en oplevelse for livet. Altså, det er så fedt. Most amazing powder you ever get in the world. Men udover det, så har man også fået rigtig mange venskaber. Man har fået nogle venskaber på højskolen, som hænger fast, så man har super gode venner, når man kommer hjem også. Derfor har jeg taget til Canada.